Hej, det er Erik Petersen fra Danceps Solar. Vi skal lige beregne anlægsydelsen af et anlæg, og vi kigger her på vores hjemmeside under ydelsesberegning. Og vi ser her en hjemmeside, man kan vælge, og den taster vi ind heroppe. Og vælger vores adresse, og vi kan jo tage Øksendrup. Det her. 6 kW, det er hvad man må efter nettomåleordningen. Da vi bruger verdens bedste inverter, der kun har 2,6% tab, og vi tillægger en halv procent for AC og DC tab, så giver det sammenlagt 3,1% tab. Så har vi 37 grader taghældning, og så kan vi trykke beregning, og den kommer og siger, at vores anlæg kan yde 5870 kWh. Og det er de 6 kW, og det er silicium, monokrystallin, og der er 7,9% tab på grund af temperatur, og så på grund af vinkler, så er der optiske tab på 3%, og der er 3,1% for vores inverter og elektriske forbindelser. Det giver i alt 13,4%.